Okay, der er noget jeg vil bede jer om, jeg er på YouTube. Ja, hvis I ser mine videoer, så vil jeg bede jer om at søge på Victor Olesen. Vil jeg gøre. Og så vil jeg helst vælge, hvis jeg var jer, så vil jeg helst tage mig og min bror. Det kan jeg bedst lide. Men også prøv at tage den her motherfucker et eller andet. Nej, den hedder fuck. Den er også god. Og jeg gør kun det her for at hjælpe min ven. Og for at være sammen med ham. Men I må også gerne helst se mine videoer. Mange tak. Men jeg håber jeg må få en af min storebrors kamera-ting til at så min kamera kan stå op. Så det er jeg kan filme med så spiller. Men det var alt for nu. Ses på YouTube.